Det her det er så lige en lille kort videofilm, der illustrerer, hvordan man kan bruge sin smartphone til at køre APRS på. På den jeg har her, der har jeg installeret APRS Droid. Og for at køre den, så kræver det dels, at man har et kaldsignal, sådan at man kan søge et brugernummer til at afvikle APRS Droiden med. Og det kræver, at man har internetforbindelse enten via wifi eller via data på sit abonnement, og at GPS'en den er slået til. Nu kører jeg den her på wifi og med GPS'en slået til. Og starter vi applikationen, og så starter vi med at sige start tracking. Nu har jeg selvfølgelig indtastet alle mine præferencer. Sådan noget som kaldsignal og APRS, IS passcode og SSID og APRS symbol og alle de der ting der. Og jeg har sat den til at køre smart beacon, ligesom man kan på radio. Så har jeg så flere muligheder for at se data på de pakker, der bliver sendt ud, og de pakker, der bliver modtaget. Det, der er mest interessant, det er at se, hvad der bliver modtaget. Og jeg kan se mig selv. Jeg er her. OC2LPX-5. Og afstanden, den er 0,0 km naturligvis. Fordi at det her, det er jo positionen for telefonen. Jeg har så indtastet mit navn og mit telefonnummer, sådan at andre de kan se, hvem jeg er, og hvilket mobiltelefonnummer jeg har, hvis der skulle være et behov for at ringe til mig. Efterhånden som andre APRS-stationer, de udsender deres beacon, så vil de begynde at trille ind her på skærmen i rækkefølge. Nu kom der så en mere her, vi kan se OZ1 VIP kom ind, og den indikerer, at det rent faktisk er en DMR repeater. De udsender nemlig også deres position på APRS. Og den næste her nedenunder, det er en decideret digipeater, og vi kan se, den hedder OZ8DIG-2. Og den er så 41,8 km fra os. Vi har fået pakken kl. 17.22, og det er nede i Randers. Der kom så en mere, og det var også en digipeater, OZ8DIZ-2, og det er nede i Tisbjerg, og der er 18,5 km ned til den. Og pakken den er kommet kl. 17.26. Man har så mulighed for at se, hvor den befinder sig henne. Hvis man trykker på den, får vi et andet skærmbillede op her. Og vi kan gå ned, og så kan vi trykke på map. Og så kan vi se helt præcis, hvor den pågældende digipeater den befinder sig. Alle digipeater, de sluttes med 2, så det kan man genkende dem på. Og den står så heroppe i mellem Ros og Nørre, ja. Og vi kan trykke tilbage igen, og vi har den stadigvæk der. Det er et rigtig, rigtig fornuftigt redskab til at køre APRS på, hvis man ikke lige har det på sin radio, og ikke har mulighed for at køre det på sin radio. Så kan man afvikle det med sin smartphone. Så det kan jeg stærkt anbefale folk at installere. Den er nem at bruge, og den har en god funktionalitet, så længe man bare har internetforbindelse med mobil, bredbånd eller hvad der nu er i nærheden, og man har GPS i sin telefon. Så god fornøjelse.